Johnny. Jeg har desværre ingen gæster med i dag, men jeg har 3 chilier her, som vi skal kigge lidt på. Og det er faktisk alle 3 de samme. De hedder habanero. Så hvis det går godt, så tror jeg, at jeg prøver en Carolina næste gang. Men jeg kigger lige på dem, hvad for en jeg har mest lyst til. De er lang tid undervejs, sådan en 12 stykker i vindstyrke, vil jeg gætte på. Jeg tror, jeg tager den her. Vi gør den lige ren her. Det er vigtigt her med grøntsager. Så. Og så er det bare helt ind i munden og nyde den og lade den komme ned gennem systemet. God frugtsmag. Den nyder lidt. Man har lyst til at drikke. Men den er faktisk rigtig god. Så er i gang i systemet. Det er helt varmt indvendigt. Ja. Men det vigtige er her, selvom der er vand, skal man faktisk ikke tage vand. Man skal tage mælk. Så ja. Men næste gang prøver vi en Carolina.